I Arktis har man altid ført en kamp mod naturen. Kulden, mørket og mangel på mad har været en del af hverdagen. I inuiternes sprog findes ikke noget ord for krig. Og alligevel er begreber som krig og fred blevet aktuelle her. De arktiske strøg er blevet draget ind i storpolitikken. Det her er en amerikansk militærbase i Søndre Strømfjord i Grønland. Den ligger kun få kilometer syd for Polarcirklen. Soldaterne har døbt basen til Nordens Miami, for her er vejret til at holde ud det meste af året. Flyvepladsen er anlagt ideelt for luftvåbnet, og i dag er basen det sted, der sørger for alle fornødenheder på radarkæden. Den omfatter blandt andet de store stationer på indlandsisen. Ved siden af stjernebanneret vejer Dannebrog, som en påmindelse om, at Grønland er en del af Danmark. Lufthavnen er således et bevis på det snævre forsvarssamarbejde, der er mellem Danmark og USA. Danskerne har også en luftgruppe stationeret i Søndre Strømfjord. De foretager farvands- og fiskeriinspektioner og er samtidig en slags redningskorps i Grønland, hvis ulykken sker. Men hvorfor vil USA, verdens største militærmagt, forsvare Grønlands ismasser? En højtstående embedsmand fra Forsvarsdepartementet i Washington giver os svaret. Well, the specific thing about the Arctic is the airspace, really, of the Arctic. Heaven forbid we ever have combat, but the missiles would overfly the Arctic if that terrible day ever arrived. For militærstrategerne er Nordpolen altså verdenskortets centrum. Sovjetunionens interkontinentale raketter, der er rettet mod USA's befolkningsrige industriområder, skal over disse områder. På samme måde skal et raketangreb fra USA mod Sovjets europæiske områder også ske over polarområderne og Nordeuropa. I don't think the Arctic has really changed significantly over the years. There's no departure point where it became more important. As oil resources become more and more usable in that area through advanced technology, they do increase the importance in that area. And as the Soviet Northern Fleet, for example, steadily increases its capabilities, it raises the military importance of the area, but there has been no dramatic or drastic change in the importance. Stormagterne har længe interesseret sig for Arktis. Under 2. verdenskrig blev interessen forøget. Man skulle bruge steder af mellemland. I is og sne byggede amerikanerne flybaser fra Alaska til Grønland. En lignende kæde opstod på Sovjetunionens nordkyst. I 50'erne blev Arktis en grænse mellem to fjendtlige systemer. Den varme krig var blevet kold. Strategien i 50'erne var baseret på bombefly. USA havde til enhver tid atomudrustede bombefly i luften på vej mod Sovjet. Flyene var klar til at fortsætte mod forudbestemte mål, hvis den militære ledelse opdagede, at fjenden havde startet et angreb.
Først i sidste øjeblik blev flyene kaldt tilbage, men der var nye fly allerede på vej. De store bombefly tankede i luften. I sandhed, supermagterne vogtede på hinanden over Nordpolen. Men teknologien udviklede sig hurtigt, og bombeflyene blev forældet. I midten af 60'erne blev de erstattet af interkontinentale raketter. Også deres baner går over Nordpolen. Men raketterne er gemt i underjordiske siloer, indtil militærledelsen trykker på en knap. En del overvågningsstationer blev nedlagt, da der ikke længere var brug for dem. Vi finder resterne af dem flere steder, blandt andet her i Frobisher Bay i det nordøstlige Canada. Man skulle bruge nye og mere tidsvarende anlæg, og der blev bygget over 30 nye stationer, der skal varsle om luftangreb over polarområdet. Men heller ikke disse systemer er nok til at varsle et raketangreb i tide. Den opgave har 3 enorme radaranlæg i Alaska, på Grønland og i Skotland. Disse radarer rækker langt ind over Sovjet, og de kan registrere al flytrafik og raketaffyringer allerede i startøjeblikket. Militærbasen i Thule er det amerikanske luftvåbens nordligste operationscentrum. Den blev anlagt allerede i 1951. Knud Rasmussens gamle Thule måtte flyttes for at give plads for anlæggene til $370 millioner. Thule Air Base afspejler udviklingen inden for våbenteknologien. I begyndelsen var den base for de strategiske bombefly. Herfra startede de på lange ture, og her landede de igen. Men i slutningen af 60'erne startede det sidste B-52-fly. Nu er det radaranlæggene og alarmeringssystemerne, der er de vigtigste. Mellem USA og Danmark findes en aftale, når det gælder forsvaret af Grønland. Den er fra 1951, i begyndelsen af den kolde krig. Grønland udgør efter denne en del af Nordamerikas forsvarssystem. Der er kun et par hundrede amerikanske militærpersoner på Thule Air Base. Alle ikke direkte militære jobs udføres af udsendte danskere. 18-20 skibe anløber havnen fra juli til september, når isen er væk. Resten af året kommer alt med fly. Den tryghed, Thule Air Base giver amerikanerne, koster dem $80 millioner om året. Well, Thule Air Base, of course, right now, our mission is to detect any launch of ballistic missiles that would come over the North Pole, and essentially that's basically what we do here today. In general, of course, I think we're finding more and more that it's becoming a very important place in the geopolitical situation of the world, just because of the very nature of where it lays as you look at the continent. Fund af olie og gas i de arktiske områder har givet dem øget betydning for de lande, der ejer dem: USA, Canada, Danmark gennem fællesskabet med Grønland, samt Norge og ikke mindst Sovjetunionen, der råder over næsten halvparten af polarområderne. Men udvindingen af naturrigdommene er problematisk. Det er ingen let opgave at opretholde produktionsanlæg og transportveje i de arktiske strøg, langt fra de store befolknings- og industricentre. Men naturrigdommene har også betydning for de øvrige industrilande. Derfor er de sikkerhedspolitiske interesser rettet mod nord. Økonomi og sikkerhedspolitik er uløseligt sammenknyttet. Den økonomiske virksomhed medfører også strategiske problemer. Og eftersom de arktiske landområder tilhører forskellige forsvarsalliancer, har det, der sker i polarområderne, betydning for alle neutrale eller allierede lande.
I fredstid vil enhver nation værne om sin egen integritet. Dagens situation med terrorbalancer og trussel om atomkrig forudsætter, at parterne opbygger eget krigsapparat. Til trods for tale om afspænding og nedrustning de seneste år, er billedet stadig, at der oprustes på begge sider. Krigsspillet har længe været i gang. Men selvom krigsspillet i Arktis ikke længere baserer sig på bombeflyenes kontinuerlige beredskabsflyvninger, så prøver stormagterne hele tiden hinandens forsvarsmuligheder, samtidig med, at man får testet sit eget beredskab. Brikkerne i dette spil er raketter og fly. Denne sovjetiske jagerbomber er filmet fra et amerikansk fly over Nordatlanten, nær den usynlige grænse, USA mener er alarmeringslinjen for sit eget luftforsvar. Krigsspillet er en leg på liv og død, og en vigtig del af stormagternes sikkerhedspolitik. Spillet kan også spilles på andre måder. Det her er finske soldater i Sodankylä i finsk Lapland. I den senere tid har det finske forsvar flyttet flere styrker til Nordfinland. Man har opfyldt et militært tomrum i Lapland med garnisoner fra syd. I 60'erne kom infanteri, for et par år siden ingeniørtropper og til næste år feltartilleri. Det finske forsvar er beredt i nord. Som bekendt er Finland neutralt og står uden for alle forsvarsalliancer. Landet har sikret sin neutralitet gennem politiske aftaler med blandt andet Sovjetunionen. Her i Lapland står Finland midt imellem to militæralliancer, NATO i Norge og Sovjet. Og Lapland er nabo til Kolahalvøen, hvor russerne har 20 militære flybaser, 2 infanteridivisioner med 25.000 mand, samt 70% af sin strategiske ubådsflåde. Ifølge Finlands forsvarspolitik skal landet forsvare sig mod angreb fra alle retninger. Her har finnerne gode forudsætninger i Lapland, siger de militære ledere. Forholdene er til finnernes fordel. Men ingen ved, hvordan en krise eller konflikt vil opstå. I hvor stor udstrækning vil den berøre finsk territorium? Hvilke våben vil blive brugt? Og hvordan kan man forsvare sig mod krydsermissiler med bane over finsk område? Toinen! Ykkönen laukaus! Ykkönen! Yhteislaukaus! Laukaus! Huomio! Tulta! Toinen! Ykkösellä. Tul! Mellem de nordiske lande findes ingen militære spændinger. Denne grænse mellem Finland og Sverige er antagelig en af de fredeligste i verden. Grænsen er åben og krydses dagligt af flere hundrede mennesker. Nogle handler på den anden side, fordi de der finder visse varer billigere, mens andre simpelthen arbejder i nabolandet. I Torne-Elvdal skaber et århundrede gammelt slægtsbånd fortsat stærk samhørighed mellem mennesker i de to lande. Man gifter sig over grænsen, man besøger slægtninge, og der er ingen sprogvanskeligheder. På begge sider af grænsen er det finsk, der bruges i det daglige. Formaliteterne ved grænsen er få og enkle. Normalt stiller toldvæsenet blot rutinemæssige spørgsmål om, hvad man har med og om man har noget at få told. Det hele i en afslappet atmosfære. Man er gode naboer. Päivää. Saanko nähdä ajokorttia?
korkearekister. Joo, päivä. Oliko ostoksia? Ei ole mitään ostoksia, tavallisia matkatavaroita vaan. Grænsetrafikken er specielt stor om sommeren, når turisterne i 10.000-tal kommer op for at opleve Nordkalotten. Turisttrafikken er en vigtig indtægtskilde for alle de nordiske landområder deroppe. Midnatssolen, naturen, roen og følelsen af at have en god plads til at røre sig på. Det er det, der lokker turisterne mod nord. Og bilerne, man ser, har i stadig større omfang tyske, franske, danske og hollandske nummerplader. Man kører gerne langt for naturens skyld. Det her er også et eksempel på, hvor fredeligt det går for sig langs grænserne mellem de nordiske lande. En finsk grænsepatrulje på Elben, der skiller Sverige og Finland. De er i færd med at markere en ny grænselinje. Ifølge en aftale skal denne grænse kontrolleres hver 25. år. Grænsen skal gå der, hvor elven er dybest, men fordi den fører løs jord med sig, forandrer elvens leje sig med tiden. Det er også sket nu. Sidst grænsen blev justeret, gik den på den finske side af denne ø, midt i elven. Nu går den på den svenske. Dermed har Finland officielt fået ca. 400 hektar nyt land i Torneälven. No niin, seuraavan kerran tätä rajaa tarkistetaan sitten 25 vuoden kuluttua ja silloinpa me emme kukaan tai olla tässä toimituksessa mukana. Että tämä on siinä mielessä historia. No joo, voimme Man kan altså vanskeligt tænke sig, at der vil opstå nogen krise mellem Finland og Sverige her på Nordkalotten, selvom spændingen i området generelt er øget. Men det skyldes ikke lokale årsager, men storpolitikken. Også Sverige har valgt at være neutralt, og i 168 år er det lykkedes dem at undgå krig. De værner om neutraliteten på en anden måde end finnerne, nemlig ved hjælp af et stærkt forsvar. Af de nordiske lande bruger Sverige flest penge på forsvaret. Tyngdepunktet ligger i Østersøområdet, der har stor strategisk betydning. Det så vi for nylig, da den sovjetiske ubåd med atomvåben krænkede svensk territorium ret så bogstaveligt. Men også Sverige har med stigende uro fulgt den øgede militær aktivitet i nordområdet. Uroen skyldes, at også svensk område kan blive trukket ind i en international krise. I fredstid er Sverige en del af den følsomme balance i nord. Ingen ved, hvordan denne balance kan ændre sig, hvis der udbryder krig. Det her er også en fredelig grænse. Toldstationen mellem Norge og Finland i Karigasniemi, ikke langt fra Karasjok. Og når grænserne mellem Finland, Sverige og Norge på Nordkalotten i det hele taget er så ukomplicerede, skyldes det ikke mindst de urgamle bånd og samhørigheden, der knytter samerne i alle tre lande sammen. Med sit NATO-medlemskab er Norge militært set i en anden situation end naboerne. Norge har visse betingelser for sit medlemskab. Som Danmark har man ikke stationeret fremmede tropper og tillader heller ikke atomvåben på norsk grund i fredstid. I den seneste tid har der været debat om NATO's militærøvelser i Norge, om forhåndslagring af våben og om navigationssystemer for ubåde. En debat, vi også kender i Danmark og dermed Grønland. At Norge ligger udsat i en krigssituation, så vi allerede for 40 år siden. Under okkupationen kunne Nazi-Tyskland bruge de norske havne som base for sine togter i Nordatlanten og Ishavet. Okkupationen og alt, hvad den førte med sig, udløste naturligt en debat om landets sikkerhedsmæssige situation efter krigen. Norske kvinder og mænd, den dagen vi alle har sett frem til, er kommet. Tysklands militære makt er knust, og knust for godt.
Norge kom tidlig under nazisternes jernhæl. 5 fimbulvintre har vårt folk måttet gennemleve. Da Norge blev medlem af NATO, kom landet nærmere brandpunktet ved en eventuel konflikt mellem stormagterne. Norge er sammen med Tyrkiet de eneste NATO-lande i Europa, der har fælles grænse med Sovjet. Og denne grænse er ikke åben, som vi har set de andre på Nordkalotten. På den norske side findes ingen grænsezone. Man kan frit bevæge sig helt hen til grænsen, men man kan ikke passere den. Fotografering mod sovjetisk område er strengt forbudt, og det samme gælder alle former for kontakt over grænsen. Det er grænsen mellem øst og vest, Warszawapagten og NATO. De norske myndigheder kan få kontakt med de sovjetiske over telefonen. Ja, vi kommer jo ikke forbi at Norge og Tyrkia er de eneste NATO-landene som har fælles grense med Sovjetunionen, og at dette er en av de få stedene i verden hvor da sovjetiske soldater står ansigt til ansigt med soldater fra NATO-land. Det har hendt at Sovjet har bragt større militære forbund like opp til grensen, men til vanlig er jo det vi ser de særlige grensetroppene. Og begge parter har nok og legger nok vekt på å undgå militær konfrontasjon her på grensen. Så vanligvis så er det jo da ganske fredelig etter grensen der. Men på den anden side af grænsen har Sovjet store styrker. På Kolahalvøen findes landstyrker, raketstationer, fly- og flådebaser, ubådshavne og kernevåben. Måske den største koncentration af militærmagt i hele verden på så lille et område. Murmansk er Sovjets eneste havn mod Atlanten, der er isfri hele året. Her har atomubådene sine baser. Hele Kola-området er en vigtig del af Warszawapagtens radar- og overvågningssystem. Norge har bevidst forsøgt at holde den militære magt i Finnmarken nede på et minimum. Bortset fra specielle tilfælde får andre NATO-fly ikke lov til at bruge norske flyvepladser heroppe i fredstid. På begge sider af grænsen vogter man mod naboen. De to pagter kan her både høre og se hinanden. Nå har jo det politiske klimaet i verden blitt kjøligere i det siste. Har det økt spenningen her nå, synes jeg? Ja, jeg vet ikke hva jeg skal svare på det. Det er klart at vi lever i utkanten av verden, men likevel er vi da i et strategisk viktig og følsomt område. Jeg kan jo bare peke på at den sovjetiske Nordflåten, som da er den mektigste av de sovjetiske flåtene, har sine baser da like over grensen her. Og det er klart at når spenningen øker i verden, så blir dette også reflektert her oppe. Vi er i et område hvor partene vokter nøye på hverandre, og med økende internasjonal spenning så blir også hvert trekk som blir gjort her oppe tillagt økt vekt. Men samtidig så er det jo slik at dette er ikke noe man kan gå ut og måle, og folk flest der har nå vent seg til å leve med forholdene som de er, og er i det daglige mer opptatt av værtemperaturen enn den internasjonalt politiske temperaturen. Men militærstrategerne tænker anderledes. De arktiske farvande må regnes for at være meget vigtige. Især for Sovjets atomubåde, der fra sine havne må gennem Norskehavet for at komme ud i Atlanten. Disse dybtgående affyringsramper skal nødvendigvis frem til bestemte områder, for at det er muligt at affyre raketterne mod Nordamerika eller trafikken i Atlanten. Sovjetunionen har vigtige strategiske interesser at forsvare på sin nordkyst. Men der findes også store naturværdier som olie og gas, der kan udnyttes. Derfor har Sovjet udviklet ny teknologi, tilpasset arktiske betingelser, specielt bygget isbrydere blandt andet. Som de eneste i verden med atomdrevne isbrydere holder Sovjet sejlrender åbne hele året langs Sibirien. Samtidig
kan den russiske flåde bevæge sig uhindret ud i både Atlanten og Stillehavet. Det giver en ny situation for strategerne. Ud for Nordeuropa, i Ishavets udkant, ligger Barentshavet. Her kolliderer de militærstrategiske og de økonomiske interesser. Det har allerede givet anledning til en konflikt mellem Norge og Sovjet. Delingen af det stormfulde hav har skabt problemer, og løsningen venter stadig. Et skib fra den norske kystvagt er her på patrulje i Barentshavet. Det følger skibstrafikken og kontrollerer, at ingen fisker ulovligt i norsk søterritorium eller på anden måde bryder norsk lov. Dette er også en del af det sikkerhedspolitiske spil i Arktis. Konflikten i Barentshavet gælder, hvordan kontinentalsoklen skal deles mellem Norge og Sovjet. Norge mener, at grænsen bør følge midtlinjen mellem de to landes kyster. Sovjet vil bruge det såkaldte sektorprincip, som vil give dem 150.000 kvadratkilometer mere af soklen. I 10 år har forhandlingerne fundet sted uden resultat. Da begge lande udvidede fiskerizonerne til 200 sømil, fandt man en midlertidig ordning. Den såkaldte gråzoneaftale. Et område, hvor både Norge og Sovjet kan bestemme fiskeriets omfang. Men en delingslinje bliver måske ikke alene af stor økonomisk betydning for fiskeriet. Der er olie og gas i kontinentalsoklen i Barentshavet. Hermed ligger en ny konflikt. Et område på 1.500.000 kvadratkilometer kan måske give milliardværdier. Og måske har man længere nordpå andet konfliktstof liggende i venteposition. På Svalbard er det sommer, nogle få uger i juli og august. Øgruppen har en helt speciel stilling internationalt. Ifølge Svalbard-traktaten, der blev undertegnet i 1920, er øgruppen norsk territorium og underlagt norsk lov. Men alle de nationer, der underskrev traktaten, skal have lov til at drive økonomisk virksomhed som fiskeri, handel og minedrift på samme vilkår, som nordmændene fik. Sammen med Norge er det i dag kun et sovjetisk mineselskab, der udnytter denne ret. Derfor kan man i Longyearbyen se SAS-fly side om side med russiske passagerfly og helikopter. En ny gruppe minearbejdere er her netop ankommet for at bryde kullene i de russiske miner. En sådan sameksistens kan føre til gnidninger. Da denne flyveplads blev bygget, opstod diskussion om, hvordan man skulle tolke Svalbard-traktaten. Ifølge den må der ikke være militæranlæg, våbenlagre eller tropper på nogen af øerne. Norge planlagde lufthavnen for at kunne forbedre forbindelsen med Svalbard. Men russerne protesterede. De mente, at en så stor lufthavn på de arktiske øer først og fremmest ville kunne bruges af NATO's spionfly. Først i begyndelsen af 70'erne gav Sovjet efter i det spørgsmål. Og grunden til det var, at satellitovervågningen da var så almindelig, at den påståede militære betydning ikke længere var så stor. Bortset fra det, så har russerne selv stor nytte af lufthavnen. Deres nærværelse på Svalbard anses for at være permanent. Det lille NATO-land og den mægtige leder af Warszawapagten kan også her mod nord i Ishavet vogte på hinanden. På Svalbard har man brudt kul siden 20'erne. Det er ikke så mange steder, der bor mennesker. Men her og der findes mindesmærker for de, der stred med at udvinde rigdommene. Der er forladte samfund rundt omkring nedlagte mineskakter. Sovjet har 2 minesamfund på Svalbard, hvor der bor ca. 2500 russere.
Алло. Олег Николаевич, ты котлы продувал? Нет еще. Продуй сейчас котлы. Можно. Пожалуйста. 7 тонн сделаем. 7 тонн сделаем. И позвони оттуда сразу. Сколько у тебя там расход? Russerne udvinder ca. 300.000 tons kul årligt på Svalbard. Reserverne begynder så småt at slippe op her i Barentsburg. Men i det andet minesamfund, Pyramiden, er der langt rigere forekomster og kul nok til yderligere 20 års drift. Minedrift i disse arktiske strøg langt fra fastlandet er kostbart. Minearbejderne fra Sovjet kommer op på 1 eller 2 års kontrakter. Alle byggematerialer og alle fødevarer skal transporteres fra fastlandet. Permafrosten og den lange arktiske vinter gør ligeledes omkostningerne store. Hvorfor driver Sovjet så kulminer på Svalbard? Ну, в следующем году мы будем отмечать 50 лет Баренцбургу. Вы знаете, что здесь советские люди на Баренцбурге добывают уголь с 1932 года. И вот с июня месяца 1932 года мы постоянно здесь занимаемся, если исключить только военный период времени. Уголь, который мы здесь добываем, он поставляется Архангельской и Мурманской области. Если завозить этот же уголь в Архангельск и Мурманск с глубины нашей страны, это создаст определенные трудности. А используя тот флот, который имеется в Мурманске, и, значит, ледокольный и торговый флот, конечно, тут, так сказать, ну, будем прямо говорить, выгодно намного добыча угля здесь и поставка его в эти северные районы нашей страны. Ну, что касается выгодно или невыгодно с точки зрения финансов. Значит, думаю, что нужно понимать, что это выгодно. Выгодно с точки зрения транспортировки угля и с точки зрения отсутствия всевозможных проблем на севере нашей страны. Sovjet har ingen baser uden for eget område i Arktis. USA derimod baser både i Grønland og på Island. Svalbard ligger midt i de arktiske strøg, men skal altså være demilitariseret. Med andre ord, man kan ikke bruge øgruppen til militære formål, så man må nok se de sovjetiske minesamfund på øerne som en anden side af stormagtspolitikken. Ved sin tilstedeværelse vil Sovjet sikre sine økonomiske og på længere sigt politiske interesser. Bliver der fundet olie og gas på Svalbard eller i området omkring, er det uklart, hvem der skal have retten til udnyttelsen af disse ressourcer. Der skal nye forhandlinger til. Планы у нас большие. На днях группа туристов, альпинистов, нашей вот общественности, делали восхождение на Алаф, на гору Алаф. И там они заложили капсулу, в которой, значит, находится письмо. В этом письме указаны фамилии, кто делал восхождение, и указано там, на этой капсуле, открыть ее в 2006 году. То есть, когда тресту Arctic Ural исполнится 75 лет. Поэтому вы видите, что планы наши, так сказать, на длительный период времени рассчитаны. Men i praksis eksisterer der 2 forskellige verdener på Svalbard. For eksempel sender Sovjet sin egen post med skib til Murmansk.
og kontrollen med disse modsætninger varetages ved Sysselmandens inspektionrejser til Barentsburg og Pyramiden, hvor han blandt andet skal sikre, at Svalbard stadig er et demilitariseret område. Ja, altså Artikkel 9 i Svalbardtraktaten den slår da fast at Norge skal forplikte seg til ikke å opprette flåtebaser og heller ikke befestninger. Og videre at Svalbard aldri må nyttes i krigsøyemed. Det offisielle norske syn det er jo at innskrenkninger i Norges suverenitet på øygruppen, når det gjelder fortolkningen, så skal den være innskrenkende. Russerne på sin side de er tilbøyelige til å tolke den utvidende. Har det noen gang vært brudd på dette prinsippet om Svalbard som demilitarisert zone? Nei, det kan man vel ikke si. Det forekommer fra tid til annen at russerne protesterer på anløp av den norske kystvakt. At de protesterer på landing av redningstjenesten Sea King-helikoptre. Og at de også protesterer på anløp av norske marinefartøyer. Men også Norge har haft grund til at protestere. For nogle år siden styrtede et sovjetisk spionfly i dårligt vejr ned på øen Hopen. Den episode førte til en længere noteudveksling mellem de to lande. Men det, der i fremtiden kan blive et hovedproblem for Norge, er den juridiske status for kontinentalsoklen i Svalbardområdet. Da traktaten for 60 år siden blev underskrevet, var der ikke en, der tænkte på, at fremtiden måske viser, at der er olie og gas her. Norges standpunkt er, at traktaten kun gælder for selve Svalbard og inden for øernes 4 sømils territorium. Uden for denne grænse er der ikke andre stater, der kan kræve udnyttelsesret. Foreløbig er stormagterne reserveret over for det norske standpunkt. Sagen har både økonomiske og sikkerhedspolitiske aspekter og kan give lange forhandlinger. Men også de levende ressourcer, fiskene, har været årsag til internationale konflikter. Selv efter flere års arbejde er det ikke lykkedes FN's havretskommission at fremlægge klare principper på, hvordan landene kan beskytte egne fiskerizoner. Mellem NATO-landene England og Island husker vi flere tilfælde af torskekrig. Og den norske kystvagt har flere gange opbragt udenlandske fartøjer, der fiskede ulovligt i norsk farvand. En ny konflikt kan opstå på Grønland. Som en del af Danmark tilhører Grønland NATO og EF. Da vi var der, var valgkampen før folkeafstemningen for og imod EF i gang, og selvbestemmelse over fiskeriet et argument for et nej. Men vil en sådan frigørelse også betyde noget for forsvaret af Grønland? Jeg mener ikke, at vi på nogen måde kan komme udenom NATO-fællesskabet. Og det er jo også sådan, at vi reelt har USA-tropper her i dette land. Og 40.000 mennesker overfor USA's magter og NATO, det kan være nogle meget store forhindringer at skulle springe over. USA fik fodfæste på Grønland under 2. verdenskrig. En gammel film viser her, hvordan den amerikanske kystvagt erobrer en tysk radiostation. Efter krigen blev de fremmede styrker på øen, og de blev accepteret. De amerikanske baser betyder ikke alene mad for trafikken, men garanterer også for, at denne del af verden overvåges på behørig vis. Forståelsen for amerikanernes tilstedeværelse er almen blandt grønlænderne. Selv de beboere i Qaanaaq, der i 1953 blev forflyttet for at give plads for Thule Air Base. I Alaska og i Grønland har amerikanerne solidt fodfæste i Arktis. Opdelingen af jordkloden i interessesfærer førte faktisk naturligt til, at Grønland blev en del af Vestalliancen.
Det danske forsvars opgaver på Grønland er overvågnings- og redningstjeneste. Dels ved kystvagtskibe fra Grønnedal, flypatruljering og slædepatruljen Sirius. Vi spurgte en anden politiker om hans syn på USA's styrker på øen. Ja, det er USA-styrker, men de er her som NATO-styrker. Og vi går også ind for NATO, medlemskab af NATO, sammen med Danmark. Fordi vi mener, at hvis vi ikke har noget forsvar her, fordi det er Grønlands forsvar. Hvis vi ikke har forsvar, så vil der være et tomrum, som vil være en provokation for enhver nation. Og vi mener, at det er for farligt, når vi tænker på vores meget strategiske beliggenhed. Let us pray. Så er vi tilbage på Thule Air Base. And now may the blessings of Almighty God be with each and every one of us in the memory of those who have made the supreme sacrifice of life in the honor of human freedom. God be with you and bless you both now and forevermore. Amen. Amerikanske soldater hædrer mindet om kammerater, der er faldet på fremmed jord andre steder i verden. Of all people. As professional men and women in the armed services, we seek to embody the theme that's emphasized in the motto of the West Point Military Academy, duty, honor, and country. Grønlænderne taler gerne om den militære tryghed, som amerikanerne giver dem. Men amerikanerne har ingen kampstyrker på Grønland. Kun disse enorme installationer, der betjener USA's luftforsvar. Egentlig er det Grønland, der skænker USA tryghed. Områderne i nord er kun en del af et strategisk system i krigen mellem stormagterne. En krig, som begge parter forbereder sig på, som ingen vil starte, men som begge er indstillet på at udkæmpe om nødvendigt. Verden er fuld af militærbaser, som den i Thule i det nordlige Grønland. Our mission here at the Ballistic Missile Early Warning System is to provide a constant surveillance over the polar area and be ready at any time to provide immediate notification should we detect the launch of a rocket from over the polar area. We in turn verify this information and we pass it on to the NORAD command headquarters at Cheyenne Mountain, Colorado Springs. På Thule Air Base vil man være de første, der ved det, hvis Sovjet angriber USA med atomraketter. På den anden side af Polhavet er der lignende overvågningsanlæg med samme funktion. Disse mennesker arbejder i et verdensomspændende overvågningssystem, der producerer så mange data, at menneskehjernen umuligt kan opfatte og tolke alt. De yderste forposter i et sådan system er overvågningsstationer. Centralen her, den militære kommandoplads. Hidtil har den kun fungeret i fredstid, men er konstrueret til krig. Space, this is Lieutenant Martin Atuli with a line check. How do you read? Okay, read you 5 by also. Thank you. Papa Mike. Når alarmen går i Thule, er der cirka 20 minutter til at tage de nødvendige forholdsregler. Silanerne går fra Grønland til et forsvarscenter i Colorado Springs i USA. Dybt inde i et bjerg indsamles meldinger fra hele verden, og her vurderer man, hvor omfattende et eventuelt angreb er.
Nu har raketterne allerede været på vej nogle minutter, og centralen alarmerer den militære ledelse i Washington. Præsidenten og forsvarsministeren flytter over i en underjordisk kommandocentral. De giver ordre til modangreb til raketbaserne i Midtvesten og til atomubådene ude i havet. De 20 minutter er næsten gået. Arktis er ikke længere en bortgemt del af verden, men er direkte draget med ind i krigsspillet. Selvom det er svært at forestille sig, at en atomkrig bryder ud i Norden, vil en sådan krig uigenkaldeligt trække os alle med.